sidste omgang gør vi klar til her i Hartwall Arena. Det er næsten ærgerligt, det sidste omgang har med så flot boksning fra Carl Froch siger. Men det tror jeg ikke, Abraham han synes. Jeg tror gerne, han hurtigt hjem af nu. Vi har altså lige den højre hånd der, som han pludselig fik en lille smule tro på. Abraham. Og der er det altså, at Froch han skal være lidt mindre nonchalant, hvis han skal igennem det her. I nakken. Et halvt minut. Køllen blev høvet frem der. Og det er set før. Kæmpe overskud, han bokser med lige nu, Carl Froch. Blinker ud til træneren, da Abraham messer i slag. Ja, så kommer gode kombinationer. Og Bigner igen, han ser modløs ud. Eneste, der bliver ind med, har Abraham haft i den kamp her. Det er jo jabbet, men den kommer han ikke ret langt med. ...50 sekunder. Intenst. Han kan godt gå tættere på igen. Bare blive derinde. Nå. Sikkert overskud. Så sidder man alligevel og venter på, kan den komme, den der højre? Ja, det kan den. Den kom til hvert sekund, men han er simpelthen... Og nu prøver han på... Det var en bytter fra den før af. Han har simpelthen ikke midlerne, Abraham, når han møder folk som på verdensplan som Carl Froch. Og der var den overhånden. Overhånden, overskuddet og en klar Carl the Cobra Froch, 33 år.